rammer filmen Nordkraft. Mød Steso, Maria og Allan. Du er ikke bedre end mig! I en intens film om livet. Maja! Kaos og kærligheden. En film af Ole Christian Madsen. Baseret på Jakob Ejersbos roman. Nordkraft. I biograferne fra 4. marts. Rigtige voksne mennesker, de gifter sig. Nu kommer den intense film. Vil du gifte med mig? Nordkraft. Baseret på Jakob Ejersbos bestseller. Jeg stoler på det. Ja, det kan. Mød Allan, Steso og Maria. Jeg er den dejligste menneske i hele verden. Sig det. Jeg er den dejligste menneske i hele verden. Se Ole Christian Madsens Nordkraft i biograferne fra 4. marts.